Jeg håber, I er ved at være godt mætte og igennem nogle lækre første 3 retter. Nu skal vi slutte af med noget sødt. Det gør man jo gerne. Vi har valgt noget, der er både dekadent og lidt friskt og lidt syrligt og lækkert. I modtager kagen, desserten, samlet og skal egentlig blot anrette den færdig meget hurtigt. Men nu vil jeg lige alligevel vise jer, hvad vi har puttet i, så I kan se, hvad det er, I spiser. Så vi har lavet en saftig citron- og limoncello-kage. Penslet den med en limoncello-sirup, når den kommer ud af ovnen, så der er suget til sig af lækker saftig. Så har vi en ganache lavet på mørk chokolade, mælkechokolade. 50% af hver. Så vi bygger sådan en lille kant op af. Den er super fed, super lækker. Så kan vi have lidt syre, og der har vi lavet en kompot af brumbær, som vi har kogt ned med citron og lidt flormelis. Masser af vanilje fylder vi i midten. For lidt sprødhed, karamelliseret hvid chokolade. Det er simpelthen bare hvid chokolade, som man smider i ovnen på 200 grader og rører rundt hver 5. minut. Når de så køler ned igen, så får man den her sprøde, karamelliserede overflade. Og så har vi bagt en citronmørdejskage som lille låg, der vil tempereret lidt mørk og lidt hvid chokolade, som vi lægger ovenpå og lukker kagen af med. Så får man altså flere forskellige lag af sprødhed og mørhed, saftighed, syre, fedme, lækker chokoladesmag. Men man skal skære syren med noget. Så kagen sådan her, som den står her, er sådan I modtager den. Så får I en lille pose med en curd lavet på frisk passionsfrugt. Og I skal egentlig blot fylde en god klat curd i bunden af den anretnings, eller den tallerken, I vælger at anrette i. Og så løfte kagen og placere den lige ned i midten. Det er super enkelt, men det er super lækkert. Velbekomme.